Hvad så bruger man beskytter? Lord, det er sygt. Hvad så bruger man? Jamen, efter en lang stream på 6 timer, så kunne man tænke, okay, nu går vi lige ind i seng og chiller lidt Netflix, måske tager en lille lur. Det tænkte jeg, jeg skulle gøre, men jeg tænkte, jeg skulle lige optage en video imens. Det her, det er min Netflix-position. Jeg er klar til at indtage Netflix. Lige nu skal jeg se Chernobyl. Det er bare til TV, det her er gået fra. Chernobyl. Den katastrofe, der var. Den der, hvad hedder det? Atomkraftværk. Katastrofe. Så jeg bare lige se, hvordan det forløber. Jeg lige falder med Game of Thrones. Så hvis du har nogle idéer til, hvad for nogle serier jeg skal se, så vil du skrive det. Jeg lavede faktisk en video i dag, hvor jeg rengør toilettet. Det tog 10 minutter at rengøre toilettet. Faktisk meget god video. Men den blev corrupted. En af mærkelig grund, så nogle gange så bliver det corrupted. For eksempel også da jeg tog boosterbad, ikke? Der optog jeg to videoer, og den ene video blev corrupted på 0 bytes, og den anden video er så oppe i den boosterbad, der har 10.000 visninger, ikke? Så ja, det er fuldstændig vanvittigt, at det bliver corrupted. Jeg ved ikke hvorfor. Jeg optager bare, og så virker videoen ikke. Så det er sådan altid sådan, det er altid sådan en gætteleg. Virker videoen, eller virker videoen ikke? Den her video, jeg optager nu, det ved vi heller ikke, om virker. Jeg behøver ikke engang sige det, fordi at hvis den ikke virker, så kommer den jo ikke op, jo. Så det er ret forfærdeligt. Det er ret belastende. Det mister også en lidt motivation på Drage TV, eller main-kanalen, du ved. Nu optog jeg nemlig i går. Og det er også sådan lidt, virker videoen, du ved. Det er sådan ind til computeren direkte, efter man har uploadet, og så bare, virker det? Fuck. Jeg havde godt en frygtet af den der toilet-rengøringsvideo, den ikke virkede. Grunden til at rengøre toiletter, fordi at kender det, når kender det bliver for meget. Jeg har lige lavet hovedrengøring eller på mit værelse, sådan dyb rengøring på mit gamingværelse, fordi det var for meget. Selvom jeg støvsugede derinde, så kunne jeg dog nok trække vejret derinde. Så når det bliver for meget, jamen, så kan man godt ligesom give den gas. Det ved jeg ikke, om I kender. Det er ikke, jeg har faktisk ikke lavet hovedrengøring inde på værelset i 2 år siden. Eller i to år har jeg ikke lavet hovedrengøring på værelset. Hovedrengøring, en stor rengøring i hvert fald, sådan en ordentlig rengøring, det havde jeg ikke lavet. Så ja. Men det fik vi så gjort nu. Og tænker jeg vil lige optage den her lille sengvideo. Jeg er klar her. Jeg er klar, Bebe, til at lige se inden I skal Netflix, inden I skal være farmand. Så det er jo lækker nok. Så skal vi nok ind og hoppe i sengen i den anden seng. Det er den seng jeg sover i. Feffa og Bebe, de sover i den anden seng, fordi Bebe kan godt lide at sove sammen med sin mor. Og der skal være god plads, ikke? Så derfor sover Bebe sammen med Feffa lige nu. Det er den eneste, der kan tage mine gode rammer, jo. Det er jo min hverdag, ikke? Husk nu, når man får et barn, så er barnet nummer 1 og konen nummer 2. Barnet er noget helt særligt på overvejen. Det er min datter. Hun er en, altså, det er halv mig. Hun er en god, der er det. Det er bare... Ja, det er altså... Det er den, man elsker barnet mest. Det gør, at barnet er helt fantastisk, ikke? Hun er jo en kæmpe god, ikke? Så ja, det er en... Ja, det er en god. Det forstår man, hvis man har barn, så forstår man, hvor... Ja, hvor meget barnet betyder, ikke? Det er jo altid, det er jo lidt kønst, det der. Mit barn, min søn, min datter betyder alt for mig. Ja. Men det gør. Det gør datteren. Ja, det gør sønnen. Betyder alt. Det gør det. Men det er sådan lidt for standard at sige, ikke? Så ja. Goddags. Lille kort video her på Drage TV. Jeg har indtaget sengen. Og så ses vi bare lige pludselig. Og vi håber, videoen virker. Ellers, så får du ikke det her at se. Vi rammer en hvid væg. I missen. Navnet er Gedesuppe.